flere hos dig. Tak. Pas på den. Skal jeg nok. Damn, it feels good to be a gangster. Børn og unge, de er Danmarks fremtid. Det er derfor vigtigt, at vi starter i vuggestuen med gode pædagoger. Og så er der uddannelser. Uddannelse, det er et privilegium, som alle skal have del i hvert fald i Danmark. Derfor lægger Radikale Venstre vægt på, at vi skal uddanne lærerne i, at de skal være gode til de fag, de er, så vi får den højst mulige gennemsnitskarakter i Danmark. Det gør, at vi får en bedre fremtid, bedre jobs. De unge, de lærer mere. Social arv. Nogle af de unge i Danmark har det ikke så godt socialt. Nogle af dem er deprimeret. Det skal vi skære ned på. Det gør vi også i vuggestuen, hvor vi skærer ned på de sociale arv, der er social adfærd. Radikale Venstre synes, at Danmark skal være mere grønt. Prøv allerede at se, hvor grønt her er. Grønt. Bare vent til sommer, der bliver endnu grønnere. Men det er også fordi, vi arbejder i retning mod, at vi skal have flere grønne løsninger. Vi vil være nummer 1 på verdensmarkedet med dem, der har flest grønne løsninger. Det skal være Danmarks succes. Det er noget, vi lægger vægt på. Radikale Venstre mener, at vi skal bruge verdens affaldsstoffer til at lave nye ting. Se for eksempel den her ballon fra Blå Blok. Jeg ved ikke, hvordan den er havnet her, men det er den. Vi skal bruge den her slags ting til at lave nye balloner, hvor der for eksempel kan stå Radikale Venstre på. Til at hjælpe de små børn, give den til dem, så de kan blive glade. Det vi mener er, at vi skal bruge verdens affaldsstoffer, så ikke vi lader de nye, eller de ressourcer, der er tilbage, slippe op. Vi skal finde på nye måder at gøre. Det er det, vi vil. Vi vil bruge affaldsstoffer til at lave nyt. Regeringen har sat en gruppe 2020-mål. Det er alt sammen økonomisk mål, men det er vi ikke tilfredse med. Nope. Radikale Venstre arbejder i regeringen på at sætte en række 2020 sociale mål. Det skal sikre de unge, de udsatte, stofmisbrugere, børn, hjemløse, dem alle sammen. Radikale Venstre, vi holder sammen. Det handler om mennesker.